DAWA parameterkamera integrerer 3 kameraer med en videoanalyse i et produkt. En sensor fokuserer på området tæt på, og 2 andre fokuserer på de længere afstande, og kombineret med kraftigt IR-lys er det muligt at detektere personer på afstande op til 100 meter. Kameraet kan levere 3 individuelle videostreams eller en sammensat videostream, der samler billedet fra de 3 kameraer i en 4K-stream. Kameraet kan generere pålidelige alarmer på personer eller køretøjer, og alarmerne kan udløse afspilning af en tilpasset alarmlydfil fra den indbyggede højttaler, ligesom det understøtter tovejs anråb af personer, f.eks. fra en kontrolcentral. Det er muligt at se videoen og modtage alarmerne i DAWA NVR, samt tredjeparts VMS-software, som f.eks. Milestone X-Protect.